Hej, og velkommen tilbage til noget mere FIFA her, med episode 12, må det være, tror jeg. Ja, lad os sige det, episode 12, det er det i hvert fald nu. ja, vi skal selvfølgelig spille nogle flere kampe, og vi skal spille mod Leighton Orient. Åbenbart ligner lidt Leverkusens logo, synes jeg, men det er nok bare mig, der synes det. Lad os prøve at se, hvordan det går. Kom så. Jeg gider ikke de der træningsting, det er nu værre. Indlæg. Ej, for pokker man. Ej, et godt indlæg. Hello and welcome to this broadcast of the Championship. Well, he's got to 14 goals and still more than a quarter of the season to go. A really productive season. Oh yeah. No, he can feel pleased with the way he's handled himself. He's shown front of goal. Montoya. Hvorfor synes jeg altid, at de giver mig bolden lige når jeg beder om at skal til at kalde på den? Så det eneste, der ender med, det er bare at sparke den væk, som der. Skud. Nej, en stor gorilla. Den kan godt lige tage at score på, synes jeg. Fik nogle lange afleveringer og angrebsbetinger og lidt andre små ting. Plus, der kan jeg se. Det er sgu da meget godt. Oh, what a volley! Even though it was a header. Oh yeah! Det er godt, jeg har godt nok ikke noget skid med det at gøre, men det skal sgu da også betyde, at der er nogle andre end mig, der kan finde at score på det hold her. Headshot. Tom Kearney. Ej, et langt indkast for pokker. Det går for langsomt. Skal vi klikke til mig. Ah, satans. Nice try der, Willis. Godt løb faktisk for ham. Utrolig godt løb egentlig. Selv jeg ser, om mine spillere laver sådan nogle løb. Eller mine spillere, ja. Det er jo teknisk set, at det er medspillere. Men selv jeg ser, dem laver så gode løb i hvert fald. Godt takle. Referee! Det var det sidste der. Yeah, aha. Altså man kan sige, det er ikke, altså, jo selvfølgelig, jo flere mål jeg skulle jo bedre, men jeg vil lige så godt bare også gerne få lavet de der assist, de siger, synes jeg skal lave i løbet af sæsonen, så ja, de det helt sikkert også give mig bedre, jo flere assist jeg laver jo. Det er delt med rar. Jeg skulle lige have lidt smartere med den her. Kom. Nu, hvad laver I? Forbandet er blevet så hele bunden, altså. Smål, man skal tage en anden trøje på en rød trøje, der minder uhyrelig meget om deres trøje. Jeg er ikke lige fra den trøje, jeg synes, jeg har valgt den trøje på i hvert fald. Hjørne. Ligesom lukket af deres forsvar, så er ikke så meget til det. What a goalkeeper. Deres målmand er op. Ja, det er han. Han står i boksen derinde med nummer 17, tror du. Godt, godt. Så kom nu bare ud til mig, ud til mig, ud til mig, ud til mig, ud til mig. Nej! Store mongol.
forbandede spade, altså. Ja, nu givet mig bolden, så det kan bare være skyde derfra, jo. Altså, for helvede, mand. Jeg var kun lidt offside, dog. Hold op. Nej, kom så. Goalkeeper, what a save. Referee! Han går ind i mine spiller, der er gang med at løfte knæet alt for højt op. Kom så, drenge. Continued through half time and it is relentless. This pitch can only take so much more water. Nice killing your own player. Well, we're going to have a change now and the manager trying something. Hvad fanden var det der? Nej, for helvede, mand. Åh, må vi se den igen? Ja. Det var gået ind, for helvede, målmand, din store pøs. Jeg ved, at man selv kalder på dem nogle gange, men... Kom nu, vi skal fandme ikke spille uafgjort, men vi skal vinde. Vi har været så tæt på så mange gange. Kom nu, drenge. Hvorfor bliver jeg taget ud? No. Jeg spiller resten af kampen med styring og hele holdet, så gør vi det bare det. Lige se, hvad fanden han laver udskiftninger. Nå, han synes nok, jeg er for træt. Så har vi taget bedst i den. Han er i hvert fald ikke den bedste. Yes. Kom her, modspiller, kom så. Se mig løbe. Kom så. Så var det en ny feature, de har gjort det, der man kan simulere med resten. Med at spille resten af holdet, det mener jeg ikke, de har gjort før. Interessant. Leon Best, 89 minutter, 1-0. Desværre kan jeg ikke styre, hvad hedder det, Esle, men vi skal gå offensivt, eller hvad vi skal, så ja, yeah, you know. Ind og ind bolden. Kom nu ind til bolden. Eller læg det om bag målet og så dum ud. Oh yeah. Okay, nice lys. Det løb der. Lige et lille træk ind i banen, og så lad os bare over i det. Helt op i hjørnet med den. Kom så, ingen gang til. Kom så. Ej, satans, det blev også bare vildt. Hey, jeg styrer bedst nu. Det er bedst. Det er super bedst, der løber her. Super bedst. Øj. Mm, 2-0. Godt nok havde jeg en dårlig kamp, men jeg er sikker, at det er mod bedst, han spiller rigtig godt. Det kan være, at han er vores nye talent. Ja, selvfølgelig blev Leon Best man of the match med 2 eller 1. I hvert fald et mål til sidst, så tæt senere slutningen kampen. Jeg kan ikke huske, om det var med skurbækkemål. Det er som sådan også lige meget, vi vandt, så... Lige se, hvem var den, der skurbækkemål? Det var Leon Best, der skurbækkemål, eller mig, der skurte, men... Det var Leon Best, der skurte dem på vegne af mig. Ah, men vi ovenede jo den kamp der. Godt nok, vi har ikke besiddelse, men ellers så havde vi skulle styre på den. Skud 8, skud på mål 6, og de der kun 2 skud, de er ikke engang på mål. Bunderøv, mand. Ja, lad os lige se her. Ligesom der måske kommer en meddelelse med den spændende. Adam Hendley tilbage. Var han ikke også til sidst? Ja, det var Grant Hendley. Hvorfor hedder alle Hendley? Eller Hendley, tænk.
Okay, det er lige meget. Men det var i hvert fald den her episode, så ja, vi ses næste gang.